Kunne du godt tænke dig at blive rigtig god til noget? Altså rigtig god til noget, hvor du kan styre dig selv, du kan faktisk også lære at styre andre, og du kan lære at slås og forsvare dig. Så skal du prøve judo. Så til judo, der kan du på en sjov måde lære at forsvare dig selv, og du kan lære at blive rigtig god til noget, og du kan lære det i et fællesskab. Hvis du bliver rigtig hooked på det, så kan du tage til turneringer og konkurrere mod andre på dit niveau. I judo, der lærer du ikke kun at forsvare dig osv. osv. Du lærer også at blive stærk. Udover at bruge kroppen, så lærer du også at kontrollere dig selv under pres. Så når der er rigtig meget pres på, at du bliver angrebet, og det er rigtig hårdt, så lærer du at kontrollere dit hoved. Det der med at kunne håndtere pres i hverdagen, det er faktisk noget, man kan bruge på rigtig mange måder. Så du kan bruge det måske, hvis du har eksamensangst. Det kan også være, du kan bruge det, hvis du bare ikke har det godt på andre måder. Så det at kunne lære at styre sig selv og holde hovedet koldt, når man bliver presset i judosalen, det kan man tage med ud i livet bagefter. Det er det, der gør, at judo er så fedt at lave.